gennemsigtig, kraftig voksdug. Vi har fået den på lager, og sådan her tilpasser du den til dit bord. Dugen leveres rullet, og den skal akklimatisere på et fladt underlag, f.eks. på gulvet. Rul dugen ud på dit bord og tegn langs kanten med en ikke vandfast tus. Det er vigtigt, at tussen kan tørres af igen. Herefter kan du klippe eller skære med en hobbykniv rundt langs med kanten. Når du er færdig, så skal dugen sprittes af med glasrens, og her fjerner du selvfølgelig også tusresterne rundt langs med kanten. Derfor det er vigtigt, det er en ikke vandfast tus. Så er dugen klar til dit fine bord. Resterne fra dit afklip kan du f.eks. bruge andre steder i huset. Her er det oven på højtaleren til at beskytte den fine træoverflade mod eventuelle render og kanter. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvor du kan bruge dine rester. Du kan finde den kraftige, gennemsigtige voksdug på vores hjemmeside sammen med vores store udvalg af tekstil- og voksduge. Vi står klar til at hjælpe dig med en helt rigtig dug til dit bord.